Thomas Ring her fra Sweater's Lodge. I dag er vi her for at lære at lave en ollie. En ollie er det mest basale værktøj i skateboardingen. Du skal lære det, fordi det er afsættet, det er hoppet i alle øvelser. Om du skater street, bowl eller vert, at ollie er en fundamental ting at lære, så det er must for at kunne skate. Du skal kunne lave en ollie. Ollien er grundspringende hoppet i at lære at skate. Det er vigtigt, det er, at vi skal finde ud af, hvordan fødderne skal stå. Og hvor din krop skal være. Din krop faktisk altid, når du er ude at skate, skal du have din balance. Sæt dig hele vejen ned omkring til, hvor hjulene er. Så sæt dig her. Bum. Underlaget er rigtig vigtigt, fordi du skal have et godt afsæt, simpelthen kunne hoppe. Så at øve dig derhjemme er en rigtig god ting, men hvis du øver dig på et gulvtæppe, så har det sværere at hoppe op, fordi gulvtæppet er blødt. Så find noget god asfalt et sted, gerne noget beton. Beton det er vi helt vilde med, fordi det har et rigtig godt pop. Men her har vi fundet en basketballbane, hvor asfalten er okay. Læg mærke til, hvor mine fødder står, og hvor de er omkring i hjulene. Du kan altid bruge truckskruerne som mål, og det er meget vigtigt faktisk i alle tricks, at du bruger dine forreste truckskruer til at måle, hvor står dine fødder. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig, at din fod står altid lige omkring truckskruerne, måske lige så du hele tiden kan se de to skruer her. Din bagerste fod skal gerne stå midt på tælen, så du kan se dine truckskruer også her, men ikke for meget, ikke nødvendigvis for meget ud. Så hvis du har dine fødder omkring, hvor mine hænder er her, så er vi godt i gang. Jeg kan se mine forreste skruer, jeg kan se mine, lige omkring mine bagerste skruer, fordi vi skal ollie, og vi skal gå lidt ned i knæ, så trækker jeg min forreste fod en lille smule tilbage. Ikke meget, men en lille smule. Du kan godt være mere ekstrem, men det gør vi ikke i dag. Så skal du træde ned i tælen her, så jeg sætter vægten over på min bagerste ben. Og så skal vi have en øvelse, hvor vi skal have kørt foden op af bordet. Så ned her, kør op. Du kan starte med at prøve at lave sådan nogle, hvor du lige laver nogle lidt sjove hop, hvis man kan det. Op på bordet. Start med at få balancen. Jeg har en lille smule lødsok, så det der på bordet, det giver sin lyd sådan her. Ned i knæ. Læg mærke til mit afsæt, mit hop. Læg mærke til min bagerste fod. Og læg mærke til min forreste fod, hvordan den ligesom trækker bordet op. Og så til sidst har jeg faktisk fået suget bordet op under mine fødder, så det ligger helt vandret, plan, klar til at lande. Nu skal vi bare i gang med øvelsen. Op på bordet. Tælen. Fod midt på tælen, forreste fod lidt tilbage, så du kan se begge skruer, begge skruerækker. Hurtigt hop ned, op nu. Bliv ved med at øve jer, det er rigtig svært, bliv ved og ved og ved og ved. Og lige hvor I er ved at give op, så skal I blive ved igen. Det er rigtig svært, det er en teknik I skal lære, der er ingen vej udenom. Ollien er fundamental øvelse nummer 1, så den skal læres. Længere er den ikke. Kommenter på videoen. Følg Shredder's Lodge. Tusind tak fordi I ser med. Tak fordi I følger Shredder's Lodge. Vi laver nogle flere videoer. Skriv gerne hvis I ønsker nogle flere tricktips. Og lad os se om vi kan få nogle af de andre dygtige skatere ud og lave nogle tricktips til os også. Tak fordi I ser med. Ha' en rigtig dejlig dag.